Hey guys, I ved godt hvem det er. Det er The Crazy Cute Guy. I dag skal jeg lave noget, som er meget specielt. Jeg ved ikke, hvis I kan se mig, men jeg skal vlogge for første gang. Og i dag kan min vlog-video handle om, altså jeg skal til træning, så I kommer til at se, hvordan jeg træner. Måske hvis jeg kan få taget nogle små clips, små videoer, hvordan vi træner. Håber I nyder videoen. Enjoy that. Hurtig opdatering, drenge og piger. Jeg har ikke fortalt, hvad det er. Det er fodboldtræning, som jeg skal til, og jeg har mit wakeboard med, som I kommer til at se. I kommer til at se, hvordan jeg kommer til at køre på det. Så, nyd det. Hej drenge og piger. Jeg kører lige nu på mit wakeboard. Jeg kører ned ad bakken, så er det virkelig hurtigt, og jeg kan ikke stands op. Hvis der kommer en cykel, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Der er ikke så lang tid, før jeg skal stoppe. Vi skal bare derned. Jeg ved, jeg kan ikke se det. Jeg kører på min wave, og jeg kan stands. Det er så farligt, og jeg gør det hver gang, og jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det. Jeg vil bare komme hurtigt til træning. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Okay, det er rødt, så ikke gode nyheder. Jeg kan godt stands her. Det er godt, der ikke er nogen cykler. Kun én, men 2, 3. Okay, men jeg kan godt nå at stands. Jeg skal bare hoppe af. Jeg skal bare holde godt fast på min bil, før jeg hopper af. Okay, der kommer biler her. Okay, skal jeg? Sådan der. Det var sjovt. Men træning. Mit hold hedder KFUM, og det ligger i Endrup. Jeg forsøger at kunne nå træning. Træning starter 17:00, og klokken er 16:42. Og jeg er i Nordvest, og selve stedet ligger jo i Emdrup. Jeg har forsøgt at kunne nå det, men det tror jeg faktisk. Jeg tror faktisk, jeg kan nå det. Jeg skal lige af mit røvhul nu. Når jeg kører på mit... Altså, jeg kan ikke tage bussen. Det kommer først om 11 minutter, og det er en dårlig idé. Fordi jeg kan hellere køre med mit wakeboard lige her. Og forsøg at nå den. Fortæller, hvad der sker senere. Hej igen. Vi kører på wakeboard. I kan ikke se noget, men... Hvem snakker det? Men okay, lad os komme til prøvningen. Klokken er 17:00. Undskyld, 17:01. Og... jeg kommer for sent. Ikke så lang tid. I kan stadig ikke se mig. Der er ikke nogen lys her. Ja. Okay, der er ikke så lang tid. Altså, træningen er begyndt, men måske er det i gang med at opvarme. Jeg løber. Vi er inde på Torv. Jeg kan ikke se mig. Det er lidt svært at holde, imens man kører wakeboard. Det er okay. Hvis I kan se. Nej, jeg kan ikke se noget. Sander, hvad skal han ikke have en grøn trøje? Oh, fuck. Så er det vi Randi. Tak for at I så med. Husk at subscribe. Håber I nød videoen. Farvel.